Så lad os komme i bad. Jeg er ikke gået i bad nu, jeg ligger stresset, ikke? Jeg har skiftet t-shirt, jeg har det varmt. Min internet fik en sms klokken 9:45. Internetforbindelse, telefon, alt råd. De graver alt muligt her, så... Jeg gik en tur, der stod en mand og lavede noget med noget kabel, så... Jeg var færdig, da jeg kom hjem. Der er ikke kommet nogen sms nu. Så gå i bad. Gå i bad og barbere mig. Så kan jeg ligge 20. klokken er ved at være 11:45. Ja. Så jeg gider ikke at begynde at starte det hele op. Når jeg har været bad og lægge der, skal jeg lige finde ud af, skal lige lave mapper til det der. Der ligger også noget video her. Mit airline sim, der også går blå. Så lad os gå i bad. Så kan jeg lige lægge halv time med at slappe af. Så. Jeg ved ikke, om man skal begynde at vaske fliser ned og sådan noget. Om man skal gøre noget, det tror jeg ikke. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg går i bad.